Det er en mandag i San Francisco, lige efter frokost. Jeg befinder mig på Hotel Nikko. Open World er så stort, at alt kan simpelthen ikke nå at være i Moskova konferencecentret. Så adskillige hoteller i nabolaget er blevet udnyttet til forskellige sessions. Jeg har lige været til en hands-on lab, hvor vi har haft mulighed for at selv prøve de nye JSON-funktionaliteter, der er i 12.2-databasen. Og det foregår altså her på Nikko Hotel. Hvor i går var User Group Forum, hvor til de forskellige user groups rundt fra verden, de havde speakers, der viste forskellige ting, de havde fundet ud af. Så er de næste 4 dage jo meget domineret af Oracles egne speakers og inviterede speakers, de mener, der kan fortælle nogle ting omkring de emner, der passer ind. Hvis man har brug for et alternativ, så er det samtidig med Open World her mandag og tirsdag, der er Oak Table World, som foregår faktisk i et lille børnemuseum, der sådan set er oven på det nedgravede Moskova Center. Og det er faktisk en helt gratis konference 2 dage med topfolk fra hele verden, som fortæller nogle forskellige ting der. Så der har jeg til formiddagen, og her til eftermiddag, jamen, der er det så mere den Oracle-delen af den. Jeg skal blandt andet høre Tone Koppelars fra Holland fortælle om, hvordan det faktisk virkelig kan betale sig at have forretningslogik i PLSQL nede i databasen. Også ressourcemæssigt, at det faktisk kræver mindre ressourcer at gøre det på den måde. Så der er fuld gang på den, og i aften der mødes alle danskerne, der er over til en lille netværkskomsamling. Alt i alt, fuld drøn på i San Francisco.